Ja, Byens Radio har læst på DR.dk, at Erhvervsstyrelsen fortæller, at en sendetilladelse til Byens Radio koster 500 kroner. Og hvad er det billigt? Og det er jo ikke alverden. Så Byens Radio finder 500 kroner og sender dem i en konvolut til Erhvervsstyrelsen. Og så glæder vi os over, at de så hurtigt er kommet til fornuft. 2012. Moderne myndigheder. Sådan. 12 sådan kroner. Der. For en sikkerheds skyld. Skal ikke spares for noget her? Nej, sådan der. Fine. Ja, som sagt har vi læst på internettet, at Erhvervsstyrelsen siger, at Byens Radios sendetilladelse koster 500 kroner. Vi tager her et styks plovmand. Ned i kuverten. Sådan. Sådan der. Vi sender hermed 500 kroner til Erhvervsstyrelsen og siger tak for et godt samarbejde og glæder os over, at de har accepteret vores tilstedeværelse så hurtigt. De er fandme moderne. Så tak til Erhvervsstyrelsen, Byens Radio, et styks plovmand, sendetilladelse. Tusind tak. Vi sender den hermed afsted til Erhvervsstyrelsen. Dronning Grete er med. 89,7 op i den her Unstoppable Radio.